A Pegida protest against the Islamization of Europe was cancelled Monday. Det er egentlig ikke islam som sådan, vi er imod. Det er mere de radikaliserede ekstremister og syrienkrigere, altså Grimhøjmoskeen og de andre ting, der er farlige. Altså, det er egentlig det. A counter-demonstration organized by Ars for Diversity took place at Radhus Plaza. About 100 people participated. Siger Pegida jo selv, at de ikke demonstrerer mod alle muslimer, men kun imod de muslimer, som bliver radikaliseret. Hvad tænker du om det? Jamen, det vil jeg sige, det er en sludder for en sladder, fordi man går ind på deres Facebook-side, eller i hvert fald lederens Facebook, så har han været med og støttet de uhyrlige skræmmekampagner mod muslimer. The counter-demonstration ended peacefully and crowds dispersed at 7 p.m.